Hvad så derude, YouTube? Velkommen til en ny video her fra 125MX. I dag har vi en fyr, der hedder Oliver med. Ja. Yeah. Og Oliver, han er lige kommet til kanalen, kan man godt sige, sådan nogenlunde, i hvert fald rekordmæssigt. Ja, det er i hvert fald min første video her på. Ja. Men i hvert fald, lige nu så sidder jeg på mine jammer her, og han sidder på sin Sanction, er det vist. Og ja, der er sgu ikke så meget andet at sige. Der altså, lige nu så er vi på vej ud til et sted, der hedder Grusgraven, som du måske kan forklare lidt mere om her. Ja, Grusgraven den ligger ude på en lille bitte flæk i Nordjylland, kaldet Øland. Eller Øland. Og det er simpelthen derude, hvor kraverne de vender. Og så er det ikke rigtigt andet at sige om det. Ej. Grusgraven den ligger ude på Øland. Og jeg ved ikke lige så meget om den. Jeg ved i hvert fald bare, at vi har kørt derover mange gange nu. Ja. Og det er sådan set det der også sige om den, tror jeg. Ja, det er nogenlunde det. Men altså, hvad kan man sige, jamen altså, på vejen derude, det skulle faktisk en rimelig lang vej, så... Vi har taget nogle emner at snakke om. Ja, kanalens fremtid for eksempel er det første, som vi kan forbi her nu. Jamen kanalens fremtid, det er jo at blive ved med det, som vi laver sådan i PT lige her nu. Der kommer måske også nogle andre ting sådan lidt over på et eller andet tidspunkt. Jamen primært det, der kommer til at være på kanalen, det er nogle commentaries og sådan edits. Ja. Og så måske også sådan en serie, der hedder Banen i standsættes. Ja, det er faktisk bare noget, hvor vi standsætter en bane. Ja, det kunne være sjovt nok at kigge på, tror jeg. Ja, men i hvert fald, ja, selvfølgelig hedder det er jo bare det, som vi kommer til at lave i fremtiden, sådan lige pt. Vi kan jo ikke sådan sige med sikkerhed. Garanti, ja, eller sikkerhed, hvad der kommer til at ske i fremtiden. Det kan alt jo ligesom ændre på. Men altså, lige nu, så, men det er sådan vores mål, kan man så godt sige. Men ja, der er fandme mange huller i vejen her. Kæft, yeah. Altså, jeg kan lige i et med forhjulet der. Kæft, jeg fik sådan en skål der. Men altså, kæft en pæn skål. Skoda. Men altså, ja, det er en lang vej derude. Men altså, det er fandme også det var sådan, altså, sådan man kommer ud. Ja, jeg synes det er sjovt nok at køre ud. Ja. Men i hvert fald, hvem er vi? Og det vil så sige mig, Oliver og Jonas. Personligt, så er jeg Jakob K. Jensen, eller Jakob K. Jensen, eller Jakob Levenhardt. Jeg lever i hvor jeg sådan primært bruger min fritid på et game. Jeg er sådan en knæl også. Og så... Slå græs. Også, ja, slå græs, det er sgu ikke også så stort. Det der var jeg faktisk også. Ja. Men i hvert fald, det bruger jeg som en fritid på. Cross, gaming, og så... Ja, så er det sgu også. Men ja, altså med dig. Hvad er med dig? Jeg hedder Oliver Hartvig Eriksen. Og går i 8. A på skole sammen... Nej, ikke sammen med dig, hvorfor siger jeg det hver gang? I parallelklasse med dig, altså det vil sige, at du går i 8. B, og Jonas går så i 7. Ja. Det vil så sige, at Jonas blev konfirmeret i år, og gæt så, hvad han har købt for sine konfirmationspenge. Det var jo sådan så super jo. Men altså, lige sådan at have flyttet til Halrum, så havde han ligesom gerne have en krog. Så nu fik han mulighed for det at give den tur, så... Ja, det altså... Det vil jeg skulle sige, at det er fint gjort. Altså, jeg kan nok ikke have brugt den bedre selv, hvis der var noget, som sådan skulle virkelig meget. Nej, du købte jo også en, gjorde du? Jo, men jeg solgte så også min gamle. Der var fandme ikke plads. Men altså... Ja. Men sådan lige... hvad det hedder... Jonas. Han bor også i Halrum. Han bor knap en 50 meter fra mig eller sådan noget. Ja, jeg gør det vel.
han bruger jo sin tid sammen med mig, for eksempel, sammen med nogle andre af hans venner. Men altså, vi kører sådan bare primært crosser. Ja. Så jamen, det er jo fint nok, altså. Ja. Men den næste video, hvad den kommer til at handle om. Hvad den kommer til at handle om? Det er jo sådan del 2 på Grusgraven. Ja. Mere ind i det, sådan. Det I kommer til at se i den her video, er bare en bitte snes af, hvad der egentlig gemmer sig derovre. Ja, en brugdel, ja. Det er sådan lidt der, kan man sige, hvor vi sådan holder til, når vi sådan holder pause. Ja, main-delen af Grusgraven. Ja. Det er sådan set selve Grusgraven. Ja, det er det vel. Og så kører vi bare bagved. Ja, han til højre her. Hvad? Det var kraller. Ja, det var kralder. Han er så ikke med i kanalen, men det kan også godt være, at vi på et eller andet tidspunkt For ham med i nogle videoer. får ham med i en video, ja. Så Sikkert nok. Der kom en bitte idiot til dig her. men 18 år helt dig. Nå. ja, men jeg tror jeg bare ikke er så. Ja. Men altså, yes, men ja, den næste video her, det bliver bare sådan et slags edit, kan man godt sige, det bliver det vil sige, hvor vi tager nogle clips. Ikke laver commentary, men så stadigvæk, kan man sige, gør det samme, som vi gør nu, med at vi sådan splitter klippene, sådan for to vinkler. Men der tror jeg bare ikke, vi skal det der POV, det bliver bare lidt sådan, det kommer an på. Ja. Det bliver lidt sådan edit-agtigt. Efter den her video her, så ved I nok godt, hvem der er med, altså, hvem der er med. Men ja, det bliver sådan bare, hvor vi sådan kører rundt i alle de andre dele af Grusgraven. Ja. Så de fleste af dem er bare for op og fræser. Her er han til højre, eller jeg er ikke til højre her. Han til venstre. venstre. Vi drejer til venstre. Ja. Så kan I på højre hånd se. Du får sagt bare videre. Så på højre hånd her. Nu skal vi så lige til mig. På højre hånd, der kan I sådan lige ane, at der ligger en crossbane. Lige her til højre, eller... Det var faktisk et rim eller der. Der ligger sådan en crossbane, og der skal vi lige have fundet ud af, hvem ejeren er. Fordi så skal vi spurgt, om vi må køre derinde. Fordi den ser sådan pænt fed ud. Altså, det er ikke nogen sådan... Store? Nej, det er ikke et sted, hvor de sår noget. Fordi nej, der er sådan nogle bakker derinde også. Men ja, det er sgu nok det. Altså, det får jeg at vide i en helt anden video. Men vi skal jo til at runde af. Ja, lige nu der vi skulle bare sige tak for I så med. Og håber I nød den her lille nye slags video her. Ja, som vi kommer til at lave. Og min første video her på 125 Aerox. Ja. Men vi har vist ikke andet end at sige, at kør godt derude og kør forsigtigt. Ja. Eller kør godt derude her, pas på jer selv, mand. Ja. Så vi ses. Hej. Hej.